Hey, Denmark, I was wondering if I could have... Ingen. For sidste gang giver jeg dig ikke Grønland. Hvorfor vil du overhovedet have ham? Hvorfor har du overhovedet brug for ham? Hvorfor kan du overhovedet lide ham? Hvorfor kan du overhovedet... Alright, shut up. Look, it's okay if you don't really want to give him away, but you've got to understand me. You see, I am a nuclear power. I conquer anything I see. I start wars for my own benefit. Nobody shall underestimate me. Åh min Gud, du er så irriterende. Jeg kan ikke engang se på dig. You just shut your motherfucking mouth up and give me what I want already, you stupid bitch. Kom ud af mit ansigt nu. Hej, Danmark, for at være ærlig over for dig, så er jeg begyndt at kunne lide Amerika bedre. Han er et stærkt land, i modsætning til dig selv. Og hvis Trump vil besidde mig, så er det hans valg, så jeg er ked af, hvis jeg sårede dine følelser.